Nui, det er en dejlig følelse, jeg sidder med her i cockpittet på Invita i Las Palmas. Sikke en uge det har været. Jeg har afviklet mit første af 5 af de såkaldte Silent Retreats med mit første hold dejlige deltagere hjemme fra Danmark, som er kommet herned for at sejle, for at meditere, kontemplere og vandre i den store natur og hygge sig sammen med hinanden og med mig. Og det er gået, jeg vil sige, ja, som forventet, men også over forventning med dette første hold. Det er første gang, jeg forsøger her i mit liv på havet at invitere mennesker herned på Kanarieøerne, hvor jeg har sejlet rundt de sidste 4-5 vintre med mig selv. Men nu har jeg så omplantet de her Silent Retreats, kombination af selvudvikling og introspektion med sejlads og naturoplevelser i land gennem vandring. Og det er altså gået helt fantastisk. Sikke en uge det har været. Jeg fik 5 skønne eventyrlystne mennesker ombord i sidste lørdag. Og så var det ellers på eventyr. Jeg fik gjort Invita fuldkommen klar. Det var en stor glæde at lægge sidste hånd på klargøringen ved at redde op til deltagerne, lægge redningsvester og notesbøger og håndklæder frem, og dermed simpelthen have en båd, som i et og alt var klar til at tage imod gæsterne til eventyr. Og afsted kom vi allerede i søndags, lige efter de var ankommet lørdag, ud på det store hav. Og der var knald på. Vi havde en frisk foran for tværs hele vejen over strædet til Fuerteventura, hvor til vi ankom ved midnatstid natten til mandag. Og så var det ellers ud at vandre, naturligvis, fordi det er jo altså det andet af de 3 ben, som Silent Retreat står på. Vi skal ud i naturen, og hernede på Kanarieøerne er det jo en særlig oplagt god idé at gøre det, fordi naturen er så fremmedartet og vild. På Fuerteventura er naturen, som du muligvis ved, meget, meget gold, ørkenagtig. Det er simpelthen en stort set død ø, og det har jo så sin egen skønhed. Om man kan lide den slags natur eller ej, flot er det i hvert fald. Vi lå for anker ved Morro Diable i et døgns tid, og så gik det hjem af igen, og her havde vi 3 til måske helt op til 4 meter store bølger på noget af passagen, og en meget frisk vind. Gik for dobbeltrebet storsejl og stavsejl. En meget stor sejladsoplevelse både for mig, som er vant til den slags, og jo naturligvis ikke mindst for deltagerne, for hvem det her var det første møde med det store åbne Atlanterhav. Og det viste sig virkelig fra sin allermest storladende side. Helt fantastisk og berusende. Og vi fik prøvet udfordringerne med at lave mad til 6 mennesker i et pantry, der står skråt og gynger ganske meget. Og så havde vi den helt store, fantastiske glæde at blive mødt af en stor og legesyg flok delfiner på vejen. Det gør jo simpelthen skipper og turleder lykkelig at være så heldige. Jeg møder tit delfiner, når jeg sejler hernede, men der er jo ikke nogen fuld garanti. Så
ja, vi fik den her oplevelse i hele 20 minutter. Det var jo helt fantastisk. Frisk sejlads hele vejen over. Heldigvis ingen søsyge denne vej. Et par deltagere var lidt udfordrede på turen over til Fuerteventura, men her, til trods for at bølgerne var større, var der ingen af den slags trælse tildragelser, og vi kunne alle sammen nyde den meget store naturoplevelse, som det var at se Atlanterhavet på den her måde. Og en flot indsejling til Las Palmas lige ved solnedgang. Tilbage til vores base, hvorfra vi så de næste dage skulle ud i bjergene. De sidste 4 dage af retreatet tilbragte vi i bjergene, forskellige steder rundt på helt utroligt smukke Gran Canaria. Det er en vidunderlig natur og meget forskelligartet natur. Flere deltagere var meget overrasket over, hvad Gran Canaria har at byde på i form af rene og skære naturoplevelser. Vi kender det måske som grisefester og solcreme. Det er det måske også nede på sydkysten, men oppe i bjergene, der møder der også noget ganske andet.
Og her ser vi mit dejlige hold. Hold 2503, Silent Retreat ved Rock Nublo oppe i højden. Alt i alt sidder jeg tilbage med den følelse, jeg plejer at have efter et Silent Retreat. Glad og fyldt op af gode oplevelser og et opbyggeligt, kærligt, dejligt samvær med gode mennesker. En lille tristhed, der er altid en lille neder på, over at båden nu er tom. Det kommer jeg mig over i løbet af et døgn eller to. Og så begynder jeg simpelthen at bygge op til det næste Silent Retreat, som afsejler næste lørdag her fra Las Palmas. Så der er fortsat noget at glæde sig til. Og nu fik du i hvert fald et indblik i nogle af de oplevelser, som det første hold har haft. Jeg kan da lige slutte med at sige, at der faktisk stadigvæk er ganske enkelte få pladser tilbage på de 2 sidste retreats i uge 9 og uge 11. Så tjek lige min hjemmeside ud. Jeg lægger et link i kommentarerne til videoen her. Og få dig meldt til, hvis du, som jeg bestemt forventer, vil ned og tage del i de store glæder hernede sydpå. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej.